Men jeg lider jo rent faktisk af en sygdom. En meget alvorlig en. Jeg har været inde på netdoktoren og fået bekræftet, den er meget alvorlig. Og den skal opereres væk. Kun helbredes ved operation. Det er sygdommen stritøresyndrom, som går ud på, at man har ører, der stritter. Så festlig er det. Jeg har hørt det der 10. Men jeg tænker på, hvordan skal man operere? Er det noget med, at de skifter ørerne ud, tager ørerne af og sætter nogle nye på? Og kan man i så fald blive donor? Får man en ekstra bonus, fordi man har store ører? Kommer ørevoks med i købet? Skal de afdøde testes en sidste gang, om deres ører virker? Og kan de i så fald sige, om de virker? Jeg skrev det i bussen på vej hernede, det er ikke så.